16 kilo i hver arm. Og Søren nærmer sig de 30 meter. De er rundet her. Ja, kom så, mine damer og herrer. Skal vi have Søren ned og runde de 60? Det ser Søren ud. Og vi nærmer os her. Søren er rundt. Og han tager lige pust og går mod de 90 meter. Kom så, Søren! Ja, skal han ikke lige have en lille hånd for det? Det bliver i hvert fald godt og vel de 60 meter. Det hedder 63 meter og 40 centimeter. 63 meter og 40 centimeter. Værsgo til Jan Andersen. Det er flot gået Jan her, på trods af en fiberspringning i benet. På trods af det runder han de første 30 meter. Kom så publikum, skal vi lige hjælpe Jan? Kom så! Vi får se, det bliver sikkert et godt stykke. På den anden side er de 40 meter. Og Jan han gik 42 meter og 20 centimeter. Og her i gang. Ja, meget, meget flot klart på René. Stilfuldt og elegant runder han de 30 meter. Meget, meget flot. Ja, kom så, mine damer og herrer. Skal vi have en ny nummer 1 i Farmer Walk. Han nærmer sig i hvert fald de 60 meter. Så er det igen de sidste 6 meter for, at man ikke kan lægge sig i spidsen. Nej, det gjorde han ikke. Men i hvert fald meget tæt på blev det. René, han gik 61,5 meter. 61, her er han i gang. Tempo på. Flot stil. Det ser nemt ud for Flemming forløbig, hvor han runder de første 30 meter. Kom så, skal Flemming have en hånd her? Ja. Vi nærmer os de 60 meter. Kom så, Flemming. Og vi er rundet her. Ja. Skal Flemming ud og tage første plads? Ja, det skal han, siger han. Meget, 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 meget flot. Utrolig. Og vi nærmer os de 90. Flemming stopper op. Ser, hvad der sker. Utrolig, utrolig overskud her. I hvert fald til en samlet førsteplads. Er det her til Flemming Goofy, og dermed har han lagt sig i spidsen i denne konkurrence også i Farmer Walk, som meget tempo, meget meget flot, og han runder de 30 meter lige om 2-3 stykker. De er her, Martin er videre. Kom så publikum, skal vi have Martin ned på de 60? Det er nu det gør ondt, det er nu det sveder, det er nu det brænder. Kom så, Martin! Ja! Han nærmer sig! Skal vi have ham rundt? Nej, men lige ved i hvert fald. Meget tæt på de 60. Og Martin, han gik 57 meter og 60 centimeter. Der er meget, meget fart på Torben her. Han vil fremad. Han vil slå Goofy. Jeg kan se det på ham. Men i hvert fald de første 30 meter er rundet.
så er det nu, han har brug for jer, mine damer og herrer. Lige en lille hånd. Kom så, Torben. Skal vi ned og runde de 60? Det skulle vi ikke, men flot gået i hvert fald alligevel. Og Torben, han gik 48 meter og 40 centimeter. 48,40 til Torben Sørensen. Og her er gået de første 5-10 meter. Flot tempo, Frank har på. Ja, vi har rundet de første 30 meter. Og så er det nu. Frank har brug for jer. Kom så, damer og herrer. En lille hånd. Skal vi have Frank ned rundt de 60? Ja, ja, ja. Det tegner til at blive meget, meget flot. Ja. Skal vi have Frank op? Så er det nu. Jeg tror, at det tager ud til forløbig, at han i hvert fald jagter Guffis. Kan se, kom så! Nej, men utroligt flot gået af Frank. Det ser i hvert fald ud til, at det bliver en flot anden plads i Farmer Walk-disciplinen. Og Frank, han gik ikke mindre end 73 meter og 20 centimeter. 73,20 til Frank.